igennem hver rappers liv, hvor han ikke aner, hvad han skal rappe. Men det får han at vide lige om et øjeblik, fordi jeg skal bede om et ord herover og et ord herover. Så skal jeg starte med det ene ord og slutte med det andet, og på en eller anden mærkelig måde få det til at hænge sammen og give nogenlunde med. Jeg er lige ved at vælte, og siden jeg var 12 har jeg boet i et telt. Og det er ikke fordi, at mine forældre arbejder i en lønløs branche, det er fordi, jeg drømmer om at stå på orange. Jeg har et eller andet med festivaler, men jeg gad også godt have et kæledyr, jeg kunne fodre med sukkerknaller. Så jeg kigger til venstre, og jeg kigger til højre. Og der er nogen, der siger, selvfølgelig skal du have nogle papegøjer. Men nej, i grunden, så gider jeg ikke have sådan nogle dyr, der snakker mig efter munden. Så jeg tror bare, at jeg sparer op, indtil jeg fylder 18. Og så går jeg ned til dyrehandleren, jeg fravælder katten. Jeg ved udmærket godt i det her eventyr, hvad det er, som jeg har brug for i mit kæledyr. Fordi det skal være en, der har bløde hår, og det skal være en, der ikke er bange for at overnatte udenfor, som selv kan skide, når jeg smider ham ud af teltet. Det er ligesom først der, at mit hjerte bliver smeltet, og det er så der, hvor jeg kan mærke ind i min skald, at selvfølgelig er det, jeg har brug for, en hundevalg. Black power! At stemningen bliver rigtig høj, og hvor folk har det decideret dejligt, hvor man pludselig indser, at man er midt i et øjeblik, som man ville ønske bare for evigt, eller i hvert fald lidt længere end det gør. Lad os lige prøve den her. Giv lige en hånd til Jandlens samfundshjælper. Mit navn er Per Værs, og jeg er glad for at have været. Tusind tak. Nice and candy in the time again.